Hej og velkommen til Hotspottet. Denne video er en introduktion til dig, som gerne vil forstå, hvordan Hotspottet virker. Men inden vi går i gang, er det vigtigt lige at slå fast, at Hotspottet, som det ser ud nu, er en prototype. Man kan sige, at den PT er det bedste bud på, hvordan Hotspottet kan se ud. Det her, det er startsiden. Her kan man logge på som borger eller sundhedsfaglig. Jeg vil prøve at logge på som sundhedsfaglig. Her indtaster jeg mit brugernavn og mit password. Sådan, og så er jeg i gang. Det her er forsiden, og den kan måske se lidt uoverskuelig ud, men det er den rent faktisk ikke. Skærmbilledet er faktisk bygget op i 3 meget overskuelige dele. Der er den øverste del, den midterste del og den nederste del. Lad os starte med toppen. Her kan jeg se, at jeg er logget ind som Dr. Ove Hansen. Det her er søgeknappen. Den skal du bruge, hvis du vil søge efter en bestemt borger. Det her, det er knappen for videokonference. Og her er knappen, hvis du har en god idé til programmet, eller vil rapportere en fejl i programmet. Lad os kigge på den midterste del. Her kan du se alle borgerne og deres målinger. Midterskærmen viser den seneste måling for hver type af måling. Det vil sige, at den viser f.eks. Benny Halvorsens seneste måling for iltmætning, puls og blodtryk. Og man kan også se tidspunktet, at målingen er taget på. Min midterskærm har en masse fiktive borgere, men på din skærm vil du kunne se alle de borgere, som indgår i projekt Horsens på forkant. Derfor, hvis du skal finde en borger, så er det altid en god idé at bruge søgefunktionen heroppe. Husk, at din færden rundt i systemet bliver logget, så gå kun ind på de borgere, som er dine. Nu trykker jeg på søgefunktionen. Og her kan jeg indtaste borgerens navn. Og så vil jeg få nogle forslag nedenunder, som kan hjælpe mig. Jeg kan også søge på borgerens CPR-nummer, og jeg kan også søge på borgerens efternavn. Jeg vil gerne se lidt nærmere på Bente. Læg mærke til, at Bentes navn nu står her i den øverste del af skærmen. Det er fordi, nu er det hende, som jeg som sundhedsfaglig fokuserer på. Nu ser vi Bentes seneste målinger. Men lad os kigge ned i bunden af skærmen på den nederste del. Lige nu står vi på borgerlisten, listen over borgere. Ved siden af har vi stamdata. Det er borgerens stamdata. Lige nu står der ikke noget. Herover ser du stamdata for borgerens praktiserende læge. Og til højre for stamdata har du kontaktfeltet. Den bliver aktiv, når du har en videokonference med en anden sundhedsfaglig, men selve videokonferencen skal du starte ved at trykke på denne knap. Trykker vi på målinger, kan vi se en graf, som jeg kan gøre forskellige ting ved. For eksempel kan jeg ændre perioden, som jeg gerne vil se grafen for. Men jeg kan også lave den om til en tabel i stedet for en graf. På grafen kan man se en stiplet linje, hvor der står maksimum, og en stiplet linje, hvor der står minimum. Hvad er det for noget? Jo! I den øverste del af skærmen er der dukket et nyt ikon op. Det er alarmgrænse-ikonet. Herinde kan man sætte nogle grænser for, hvad man synes er i orden for Bente. Vi kan se, at nogen i forvejen har sat en maksimumgrænse for Bentes puls. Så når Bentes puls bliver over 90, ja, så vil der komme en rød alarmprik på Bente. Under systolisk blodtryk er 155 sat som maksimum og 90 sat som minimum. Og det er lige præcis de 2 linjer, som I kan se her. Hvis man gerne vil se flere målinger på grafen på samme tid, ja, så kan man finde dem heroppe. Nu kan du se, at vi også har fået puls med, og pludselig er maksimum- og minimumgrænserne fra før forsvundet. Det er bevidst, for hvis der skulle være en maksimum- og minimumgrænse for hver type af måling, ja, så vil det blive alt for uoverskueligt. Det sidste felt i den nederste del af skærmen hedder beskeder. Beskeder er en slags opslagstavle for borgeren. Her kan de sundhedsfaglige personer skrive beskeder på en opslagstavle, som kun de sundhedsfaglige kan se, ikke borgeren. Nu har du fået styr på den nederste del af skærmen. Nu tænker du måske, hvad var lige det der ansvarlig for noget? Godt, du spørger. Lad os finde en anden borger. Nancy.
Som du kan se, har Nancy en rød alarmprik ud fra det systoliske blodtryk. Det vil sige, at den sidste måling for det systoliske blodtryk for Nancy lå uden for det normalområde, som vi har defineret i alarmgrænserne. Herover i venstre side kan du se et tandhjul, som er dukket op. Hvis du trykker på det, kan du enten vælge at afstille alarmen eller tage ejerskab. Hvis du vælger at tage ejerskab, betyder det, at du som sundhedsfaglig tager ejerskab over netop denne alarm på denne type af måling. Ikke på hele borgeren, men på netop denne måling. Du kan se, at mit navn, Dr. Hansen, nu dukker op under ansvarlig på netop denne måling. Hvis der er en gul eller rød prik her i denne kolonne, som der er hos Nancy, ja, så betyder det, at hun mangler at foretage en måling. Her kan vi se, at hun sidst har målt sin åndedrætsfrekvens for 5 dage siden. Men holder jeg musen hen over feltet, ja, så kan vi se, at hun faktisk skulle have taget det hver time. Og det har hun ikke. Hvor tit en borger skal foretage målinger, indstiller du også under alarmgrænser. Den anden sidste ting, jeg vil vise dig, er dette felt her. Her kan du filtrere i din borgerliste. Du kan se alle borgere, hvor der er gået en alarm. Du kan se den valgte borger, det vil sige borgeren, hvis navn står deroppe. Du kan se seneste målinger på alle borgere, det er som din forside. Og så kan du se mine alarmer, det vil sige de alarmer, som du har taget ejerskab over. Det her ikon er idé-postkasse-ikonet. Det vil sige, hvis du har en god idé, som kunne forbedre programmet, eller hvis du har fundet en fejl i systemet, så skriv den her, og så kigger vi på det. Den sidste knap, jeg vil vise dig, er samarbejde-knappen. Det er en knap, hvor du kan invitere en anden sundhedsfaglig, f.eks. fra en anden sektor, til en videokonference omkring en konkret borger. Du kan også invitere borgeren til en snak, og I kan sagtens være alle 3 personer med til en videokonference på samme tid. Hej Benny. Hej. Hvordan går det hos dig i dag? Det går meget godt, synes jeg. Ja, det lyder godt. Hvordan med at tage de der målinger? Fungerer det? Ja, jeg synes, det fungerer fint. Jeg begynder at få rigtig godt styr på det, så jeg synes, det går godt. Har du lagt mærke til, at når du skal ind og kigge på dine målinger og dine tal, at du så egentlig både kan få dem ud som kurver og som tabeller? Ja, det har jeg prøvet, og det er rigtig smart. Det giver et super godt overblik. Når du vil afslutte en videokonference, så skal du huske at trykke på knappen Forlad under samarbejde. God fornøjelse.